liten kvinde. Det var før du mødte mig. Og for 2 timer siden ramte I to på hinanden igen. Og det har skræmt dig. Hun var sammen med sin nye kæreste, som også ligner dig. De holdt i hånden, og hun spurgte, hvordan du har det for tiden. Og nu er du lige bleg, for hvad kunne ledet ikke være blevet til, hvis det var hende, du var gået med. Hvor længe har du tænkt dig at gå med hendes halskæde? Du siger det til mig med i dagligstuen. Et godt drama her i aftensolen. Jeg sidder stift i min lænestol og forsøger at bevare roen. Hun var sammen med sin nye kæreste, som også ligner dig, det har du sagt. Jeg googler hendes navn, det skulle jeg ikke have gjort. Nu er jeg helt ødelagt. For hvad kunne ledet ikke være blevet til, hvis det var hende, du var gået på? Hvor længe har du tænkt dig at gå med hendes halskæde? Ja, hvad kunne ledet ikke være blevet til, hvis det var hende, du var gået med? Kun tilbyde den her krop, den tilstrækkelige. For hvad kunne ledet ikke være blevet til? Hvor længe har du tænkt dig at gå med hendes halskæde? Ja, hvad kunne ledet ikke være blevet til, hvis det var hende, du var gået med?